Men vi har fået besøg af vores næste gæst, og det er Mads Hansen. Ekspert. Det kan vi roligt sige. Ja, i hvert fald mere ekspert, end vi er. Og i dag der drejer sig om, at vi skal snakke om dagligdags et eller andet med, nu skal jeg lige aftale, nu skal jeg lige have skrevet dig på også, jeg har glemt lige at sætte dig på. Undskyld, Mads. Jamen, det er også korrekt, det er jo lidt kedeligt at forstå. Det er egentlig dagligdagens jure, og det er en af de vigtigste lovgivninger, der findes på området, nemlig aftaleloven. Inden du får lov til at sige noget, fordi aftaleloven, det er jo, prøv sådan kort fortælle, hvad er en aftale? Jamen, en aftale, det kan være du og jeg, der indgår en aftale, som ikke har, der ikke vedrører fast ejendom. Mm-hmm. Fordi aftaleloven er ikke gældende inden for området, der hedder fast ejendom. Aftaleloven er gældende mellem parter. Mm-hmm. Og den er bindende? Og den er også lige så bindende. Okay. Der er ikke nogen forskel på, om det er en mundtlig aftale eller en skriftlig aftale. Okay. Men det, der er forskellen i det her, det er reelt, hvor nemt er det at bevise, hvad det er, man har aftalt. Okay. Og derfor er det vigtigt, at man laver en aftale på et stykke papir. Ja, det var det, jeg skulle lige tage. Undskyld, det var fordi, jeg skulle lige skrive til Lisa, hvornår jeg kører. En aftale, den kan være sværere at holde den anden part op på, hvis det har været en mundtlig aftale. Det er korrekt. Så er det ord mod ord. Det er også rigtigt. Ja, det går jo ikke så godt. Men hvis det står på et stykke papir, og man har skrevet under, og det er med fuldmagt, så er der ikke så meget at komme efter. Nu er det sådan, at inden vi egentlig går ind i det helt specifikke, så ligger der en finesse ved aftaleloven. Det er en af de ældste love, vi har her i landet. Mm. Den er endda ældre end grundloven. Okay. Det er sådan, at aftaleloven stammer fra 1917. Den er lige så gammel som lejeloven. Den stammer også fra 1917. Det er egentlig en lovgivning, hvis formål det er egentlig at klarlægge, hvorledes klarer man eventuelle stridigheder mellem to parter, der har lavet en eller anden form for aftale. Og så er det jo så spørgsmålet, og det er blandt andet ved tilbud. Eksempelvis, hvis jeg var håndværker og fremsendte et tilbud til dig, hvornår er det så gyldigt? Hvad vil du mene? Jeg vil jo mene, at når det var underskrevet. Du mener, når jeg har underskrevet tilbud? Når vi to, vi har indgået en aftale om, at det her, det er prisen. Hvis du giver mig et tilbud, så er det bare et tilbud, så er det bare en gang. Er det ikke det? Nej. Nej, det vil jeg tro. Det er sådan set det, der er jo mange fejlagtige tror. Ja. I det øjeblik, at jeg som håndværker fremsender et tilbud til dig, så binder det mig, når du har åbnet tilbuddet, og det ikke er blevet tilbagekaldt inden, med mindre, at der findes det, der hedder en handelssedvane, eller en kutyme, der bevirker, at det ikke skal være gældende. Nå, jeg tænkte, der blev jeg da klogere der. Jeg troede, jeg godt kunne fremsige, det tror jeg godt. Jeg tror godt, at jeg kan sende tilbud om at male din stue for 800 kroner. Ikke også? Og så når vi så kom ud og ser på den, tak, så tænker jeg, at det var... Det var måske lidt større, end jeg troede, den var. Ikke? Jeg skal måske nok have 1200 kroner for det her stykke arbejde her. Jeg siger stadigvæk tak. Ja, men hvad det hedder... Sådan går det ikke, vel? Du vil ikke se mig i din studie, det kan jeg love dig for. Nej, det gør det egentlig ikke, fordi det, der sker ved et tilbud, det er jo, at tilbud og sådan en aftale, det binder jo to parter. Men det binder jo først dig. Hvis det var mig, der skulle udføre et stykke arbejde for dig, så i det øjeblik, at mit tilbud er kommet, at du har åbnet tilbud og har læst det, så binder det mig. Binder det så dig? Nej, det gør det ikke. Fordi på nuværende tidspunkt, så vil sådan et tilbud være, at jeg skal udføre en eller anden given arbejdsopgave, mod at du, når jeg arbejdsopgaven er udført, betaler til mig en eller anden given sum. Hvornår binder det så dig? Ja, det gør det i det øjeblik, du har accepteret den. Når det er et mundtligt tilbud, så er acceptfristen omgående. Det vil sige, hvis jeg tilbyder dig, som du lige gjorde lige før, tilbyder mig min stue for 1200 kroner, uden at vide, hvor stor den er. Jeg vil sige, du fortryder det tilbud, men jeg siger selvfølgelig, ja tak. Nu er det bindende. Nu har vi lavet en aftale mellem to parter om, at jeg ikke engang skal slippe tingene af. Jeg skal ikke gøre noget som helst. Jeg skal bare have med din stue for 1200 kroner.
så skal spørgsmålet om at sige, hvilken frist skal der så være til at udføre arbejdet? Det er afhængigt af, hvad aftalen er. Men da aftalen i det her ikke nævner noget om det, så kommer man ind og siger, hvad er handelssædvanen for tilsvarende håndværkere og godt folk om, hvor lang tid det må gå, inden at arbejdet egentlig skal være påbegyndt eller færdigt? Hvad er der sker egentlig også det lille ting, at du er egentlig også, når du har givet mig sådan et tilbud, forpligtet til at levere en maling, ikke i første klasse arbejde, men som der er sædvanligt mellem parter, med en, skal vi sige, en autoriseret håndværkers måde at lave arbejdet på. Og det vil binde dig. Det vil sige, at man skal faktisk, det vil sige ved tilbud, så skal man faktisk være ret, ret præcis og ret specifik, når det er, man siger et tilbud. Hvis jeg vil male for dig, og så skal jeg hvem skal så betale for maling? Hvem skal så betale for malergrej? Hvem skal sørge for dit? Hvem skal tømme stuen? Skal den være tom, når jeg kommer? Eller skal jeg gøre det? Altså, der er mange aspekter ind i sådan en aftale, som man så når jeg fremsender et tilbud, så skal det ikke bare være noget, jeg slynger ud, så skal det faktisk være udspecificeret. Og sige, hvad er det, du har tænkt dig at levere? Ja. Det er den ene ting, men hvis vi lige vender tilbage til aftaleloven, det er at sige som så, at et, når jeg fremsætter tilbudt mig, så binder det mig. Det kan tilbagekaldes lige indtil, at du åbner tilbuddet. Du skal have kendskab til tilbuddet. Mm. Hvis du så åbner tilbuddet, så er jeg bunden af det tilbud, jeg har givet til dig. Hvis du accepterer tilbud, så er du bunden af, at du vil betale mig de pågældende beløb, der fremgår af tilbuddet for det accept. Så har man ofte et tilbud at sige, at det her tilbud er gyldigt i en vis periode. Hvis du så din accept kommer for sent frem, jamen så er det jo egentlig ikke gældende. Fordi du har, dagen er jo, tidsfristen er overskredet. Ja. Og derfor er det ikke gældende. Men med mindre, at jeg som, skal vi sige, tilbudsgiver, må antage, at det er en fejlagtig ting, at den er kommet for sent, og det ikke er en bevidst handling, så må jeg jo nødt til at stille spørgsmålet til modtageren. Er det korrekt forstået, at du stadigvæk ønsker det pågældende arbejde udført til den angivne pris? Så derfor så, når man hvis man fremsender et tilbud, så er det rigtig vigtigt, at man sørger for at have så mange aspekter klargjort på forhånd. Ja, og have skrevet det ned. Ja. Altså et godt forbehold, altid når man snakker håndværksmæssigt arbejde til udførelse, det vil være at sige, at arbejdet skal være udført i henhold til gældende normale retningslinjer. Ja. Det vil man lige så godt skrive, fordi det vil man automatisk blive hængt op på. Og samtidig med skal arbejdsområdet være frit, og ryddeligt, således at man kommer til. Ja, klart defineret, ikke også? Altså, gør det helt væsentligt nemmere. Ja. Så undgår man også diskussioner, debatter, og folk ikke vil betale, og man skal ikke. Det er ikke lovet, men det, gør det er væsentligt nemmere at retsforfølge, hvis man har sådan noget på et stykke papir. Ja. Det er sådan set en af de meget vigtige ting, det er at sige, hvornår er tilbuddet gældende, og hvornår det er. Og som sagt, så har den lovgivning haft nogle mange år, for den kommer fra det gamle romeret. Men, de var langt fremme jo. Hvad det hedder, aftale, når vi siger aftale ret, og man er tilbud, men hvad så, når nu tænker jeg forretninger, jeg tænker tilbud, der i virkeligheden ikke er tilbud. Det er fordi, nogle tilbud altså er egentlig ikke et tilbud, fordi det man betragter i lovgivningen som værende opfordring til at gøre tilbud. De fleste af, du har fået modtaget, skal vi sige, ind i dit brevsprække, ofte sådan nogle tilbudsaviser. Ja, det du kan købe x antal, ikke? Ja. Men det ene, hvis man går helt juridisk i det, så er det en opfordring til og få gøre tilbud. Så det er ikke et tilbud. Så hvis Elgigant siger, at jeg kan købe et fjernsyn til 3.500 kroner i næste uge, og i forrige uge, der kostede det også 3.500 kroner. Nu er der bare sådan en gul rubrik på, hvor det står, at det er et tilbud. Så er det ikke omfattet af aftaleretten. Nej, sådan set egentlig ikke. Ja. Man havde en, altså der har man en meget sjov dom, som Højesteret afklaret for mange år siden. Det var i forbindelse med, at normalt er det sådan, at de prisskilte, som der sættes på en vare, er gældende. Mm. Og det var en
tv-butik, dengang tv virkelig kostede penge, hvor man havde så tre tilbud, eller tre, undskyld, tv'er, der sådan stod på række, og i midten havde man skrevne tilbud, disse her, eller pris 1.500 kroner. Og så var der jo en kvik jurastuderende, der tænkte, ved du hvad, det er jo meget smukt, tre fjernsyn for 1.500 kroner. Så det vedkommende gjorde, det var, at vedkommende tog et billede af selve butiksvinduet, hvor man tydeligt kunne se de tre fjernsyn, og prisskiltet på 1.500 kroner. Og han ville selvfølgelig gerne have de her tre fjernsyn for 1.500 kroner. Ja, det kan jeg godt forstå. Det fik han så ikke medhold i. I højesteret, for den lå helt til højesteret, fordi at højesteret sagde, at vedkommende jurastuderende ikke var i god tro. Så der kræver altså for også at være det, for tvivlsomme aftaler, at man skal være i god tro, så det er ikke sådan, at man skal tage højde for. Men ellers er det sådan set, at så er prisskilte, der står på varen, de er bindende for butikken. Hvorfor var det nødvendigt at lave en aftaleret, som blev til en lovgivning? Hvorfor var det nødvendigt i virkeligheden? Jeg tror, at nu er det skyldes, at, og nu er det tro, at der har været for mange sager igennem retssystemet, som man følte fra politisk side, at man var nødt til at skitsere, hvad er gældende regler, når vi laver en aftale. Fordi aftaleloven er ikke altid gældende. Eksempelvis, hvis du aftaler, at du vil lave et stykke arbejde, så håndværksmæssigt arbejde, så vil enten køberen af det håndværksmæssige arbejde, eller sælgeren af det håndværksmæssige arbejde, egentlig sige som så, jamen kære ven, for at vi kan have det helt firkantet på aftale, så henviser vi at bruge det, der hedder AB18. Det vil sige, standardiserede betingelser, der er, hvad skal leveres og hvorfor i henhold til den her aftale, så man helt specifikt har beskrevet, hvad ligger der i egentlig at lave det her. Har det også været for at undgå for mange, der snød hinanden? Det kunne jeg forestille mig, men en af de gode ting ved det skandinaviske retssystem og det danske system, det er, at vi har en imponerende stor tillid til hinanden. Og mange, i modsætning til for eksempel engelsk ret og amerikansk ret, der skal vi ikke nødt til at skrive en hel doktorafhandling om, hvad der skal til. Vi kan gøre det væsentligt kortere. Det er meget rart i virkeligheden, ikke? Det er ret rart. Det gør det helt nemmere. Ja, det gør det jo. Det gør altså, det helt nemmere. Rigtig ofte kan man jo ikke, hvis du går ned i brusen eller før i tiden, hvor man kunne se, der hang alle mulige opslag om malerarbejde, dit og malerarbejde dat, eller hvor der går en tur med min hund, eller, altså, hvor, som jo i virkeligheden også er omfattet af sådan nogle aftaleretter, hvor forsvindende få gange, at folk har været utilfredse med de ting, der er foregået. Ikke? Så har man lavet en aftale om, du kommer lige, jeg går en tur med din hund, og bla bla bla, eller hvad det nu kan være. Ikke? Jo. Og det virker helt, helt fantastisk. Altså, og det er en af fordelene ved den måde, man har gjort det på. At man er dybt... Undskyld, ja. Ja. Man, altså, den gensidige tillid her i landet er fantastisk. Ja. Og det er det, der gør egentlig det kit, der bevirker, at man kan lave aftaler så enkelt, som man kan i vores system, i modsætning til så mange andre. Ja, et skræmmende eksempel, det er USA, ikke? Jo, det. Men man skal dog lige være helt opmærksom på, at laver vi en aftale, og jeg ikke overholder den aftale, at for eksempel, jeg tilbyder dig at male og det så ikke bliver malet i henhold til den kvalitet, der er aftalt, så har du ret til at gå ud og få dette her arbejde opfyldt i henhold til den specifikation på tilbudsgiverens regning. Ja. Vi har jo et eksempel med et hospital i øjeblikket, ikke? Hvor det er, der går vand ud af det. Altså, jeg vil sige som så, at de har indlagt vand over det hele. Ja, det er jo dejligt, ikke også? Ikke også, som jo, hvor der kører nogle sager på, og det må jo være en aftale ret om, at de skal sørge for at bringe tingene tilbage. Nej, det er ikke, fordi den er egentlig, den aftale kommer ind under det, der hedder AB18, fordi det er vedrørende
ejendom og byggeri. Og det er noget helt andet. De er reguleret. Det er fordi, man har aftalt, at disse standardbetingelser skal være gældende. Og der bruger man ofte standardbetingelser, som er udarbejdet på den ene side håndværkerne, men også udarbejdet af brancheforeninger, af for, hvad hedder det, forbrugere og så videre har været inde over, sådan at man har afvejet disse betingelser over mod hinanden, sådan at de bliver mere rimelige. Ja. Så man skal være i hvert fald være, man skal være, man skal på den ene side, så skal man, så kan man være i god tro, når man indgår en aftale. Men samtidig skal man jo selvfølgelig stadig også være lidt varsom. Selvfølgelig skal man. Man skal altid sørge for i hvert fald at have sin ryg dækket. Hvis man afgiver et tilbud til dem, hvis man modtager et tilbud, skal man være sikker på, at det er klart og præcist skrevet ned, sådan, så der ikke kan være nogen tvister omkring, hvis ansvar det var, hvorfor det og så videre. Det gør det helt nemmere. Ja. Det gør det helt nemmere. Men i aftaleloven, der er der egentlig også noget andet, der også er meget, meget vigtigt. Det er egentlig fuldmagter. De er egentlig reguleret også i aftaleloven. Det vil sige, at du for eksempel på vegne af din gamle mor har ret til at gøre et eller andet for hende. Mm. Det har du jo ikke automatisk ret til. Du har ikke automatisk ret til at handle for din gamle mors vegne, hvis hun stadigvæk er ved sin fulde fem. Nej, det er jo kun, hvis man giver mig lov at give mig en fuldmagt, kan jeg regne ud. Ja, det er jo sådan set en fuldmagt. Ja. Og i det tilfælde, så vil det ofte være en, skal vi sige, en skriftlig fuldmagt. Det er det, man i aftaleloven kalder en fuldmagt med særlig tilblivelse. Det vil sige, at med denne fuldmagt, så kan du binde hende, som det var hende selv, der har lavet aftalen. Ja, ja. Så er det vigtigt, hvis man får sådan en fuldmagt, at man begrænser, skal vi sige, fuldmagtens omfang. Hvad har du ret til på hendes vegne at gøre? Altså, efter, har du ret til at sælge hendes hus? har du ret til at få hende til at kautionere for din lån? Åh, ja, der er mange muligheder. Jeg kan der godt er virkelig mange muligheder. Så det er rimelig fornuftigt at få den afgrænsning. Ja. Det er den ene, det er fuldmagt med særlig tilblivelse. Ja. Du har også en anden, der er lige så normalt. Det er den fuldmagt, der egentlig hører til en given stilling. Hvis du ringer til en eller anden given holdmærker og taler enten med skal vi sige, den daglige leder af den pågældende afdeling, så kan han ofte give dig en pris på, hvad noget koster. Og det binder på baggrund af hans stillingsfuldmagt egentlig håndværksmesteren til at udføre til den aftalte pris. Der er mange små spidsfindigheder. Jamen, det gør det hele væsentligt nemmere. Ja. Det er som jeg vil lige vil sige, jurist og forhåbentlig engang advokat, så vil jeg jo selvfølgelig mene, at det bør man ikke undlade at gøre opmærksom på. Nej, selvfølgelig ikke. Selvfølgelig ikke. Så selv et telefonisk tilbud er også faktisk også gældende, selvom det er mundtligt. Altså der er ikke nogen forskel på, om det er mundtligt eller skriftligt. Nej, det sagde du godt. Men jeg tænker også på, hvis det er telefonen, ikke, der giver, jeg giver slag på tasken, sådan og sådan. Ikke også? Jo, men der har du det, der hedder cirkapriser, og der har man også defineret at sige, hvad er cirkapriser? Ja. Og cirkapriser, det er, hvis du siger, det bliver cirka så og så mange penge for at lave det pågældende arbejde. Ja, så er cirkapriser bevirker, at det maksimalt kan blive 10% mere, end det man reelt har sagt. Og der så er faktisk en cirkapris, det er defineret med, at det kan ikke blive 50% mere. Nej, det er der nogle håndværkere, der ikke helt er klar over, men det er sådan set det, der ligger i, når du har afgivet en cirkapris på det. Eller jeg skønner, at det koster cirka det og det. Så er det sådan, det er. Så er det sådan, det er, med vedkommende siger ja, med mindre at vedkommende var i ond tro, altså vidste, at det var i væsentligt dyrere at få udført en. Det er egentlig, man jo egentlig kunne forvente. Ja, men så blev det meget klogere på aftaleretten. Hvad var det mere for nogle, ting, vi skulle vende, Jacob? Jeg ved ikke, om Mads har et eller andet. Jo, men han var ud over selve aftaleretten. Det er jo så, at aftaler skal holdes. Det er jo det gamle romerret, altså pacta sunt servandis, der egentlig træder ind i det spil. Men det er lige så vigtigt at sige som så, at det er jo ikke alle aftaler, der er gyldige, på grund af deres indhold.
Et eksempelvis, hvis du siger, nu vil jeg være en del af den aftale, jeg har med min kone, at hun servicerer naboerne i omkredsen på en helt speciel måde, så er det ikke en aftale, der vil sige, det vil stride mod almindelig hederlighed at gøre en sådan aftale gældende. Ja, det kan jeg nok regne ud. Altså, ja. Og det der ligger i det, der ligger også at sige, okay, hvis aftalen er etableret på baggrund af, at du siger, du gør sådan, du afleverer 100.000 kroner til mig, eller også så piller jeg hovedet af dig, så bevirker jeg også sige, denne aftale kan heller ikke være gældende, fordi den er frembragt under tvang om trussel. Altså, der ligger nogle betingelser, der skal være. Altså, man skal frivilligt have ønsket at indgå den pågældende aftale. Er det alt sammen noget, der kan den her ret her, som der så blev lovfæstet i 1917, er det alt sammen noget, der i virkeligheden kan dateres tilbage til det gamle romerige? Altså, der havde man det jo endnu bedre. Der havde man jo også slaver og så videre. Ja, det var en endnu. Det har vi desværre fået mindsket her i landet. Ja. Altså. Men er det noget, der kan dateres tilbage? Meget af det ligger egentlig så gammelt. Ja. Det med, at aftaler skal holdes, altså pakter sådan til ventes, det er en romerretlig lovgivning, der egentlig siger, at det skal man skal holde det, man lover. Og holder man ikke det, man lover, så bliver man erstatningsansvarlig. Og det er jo det her med tilbud at sige, hvad er det for et erstatningsansvar, man er? Bliver idømt? Man bliver også det, der hedder et posterstatningsansvar. Det vil sige, som om, at aftalen var korrekt opfyldt. Men der er jo mange, selvfølgelig spidsfindigheder involveret i sådan en lov, og der er mange spidsfindigheder inde i teksten. Hvem sidder udfærdiger sådan nogle tekster, så mange misforståelser som muligt bliver fjernet? Det er jo det, I har også kendt jurer og andre grimme personer blandt andet til at gøre, for at gøre det helt endnu mere firkantet. Jeg har blandt andet haft fornøjelsen af for nogle år siden at undervise kommende autoriserede elinstallatører i tilbudsskrivning. Mm. Og jeg vil sige som så, den håndværker, der afgiver tilbud uden fysisk og besigtigt et område, der skal laves, han er ikke den mest skarpe knivskub. Nej, det siger jo næsten sig selv, ikke også? Men hvad det hedder... Men jeg tænker, når man sidder som jurist og skal udspecificere sådan en lov, så skal det jo først skrives ned, og så er der vel også noget med det, så skal det vel også på en eller anden facon prøves af, for man kan se, om den er det her vandtæt, eller er det ikke vandtæt. Det er korrekt. Sådan så man får så mange som muligt fejl sluset ud med det samme. Inden der, man kommer med... Ofte så gør man det, man henviser til at sige, at AB18 skal være gældende for eksempel den entreprise. Så har mange af de stridigheder, der ligger, det er der taget hold om, og det er der domspraksis for at sige, sådan skal det her forstås. Mange af lovgivningen, at loven er så gammel, som den er, så findes der mange højesteretsafgørelser, og det er det fineste, man kan få her i landet. Ikke? Afgørelser definerer sig, hvad skal være gældende. Ja. Altså det der med, der var også en anden sag, hvor det, der man gav tilbud på, hvor det var en handler med korn, der gav et tilbud over til en butik om, at han ville levere så meget korn. Og så skete der det, at prisen på korn steg. Og det havde han ikke taget højde for, at prisen på korn steg. Og så ville han være fri af den aftale, han havde indgået. Ja, det kan jeg forstå. Og det var sådan set, den dom hedder den grådige sælger i højesteret. Vedkommende kom til at refundere ham køberens differencen mellem den pris, de havde aftalt, og den pris, der egentlig han kom til at betale, fordi han var nødt til at lave erstatningskøb til anden side. Fordi det er en risiko, som sælgeren er et standardiseret mængdeprodukt, som du kan få alle mulige steder på, har. Han kunne også risikere, at prisen var faldet, ikke? Jo, men så skulle han stadigvæk betale den oprindelige pris, med mindre at i forbindelse med accepter tilbuddet. Der er lige en lille sjov ting også, fordi du har oplevet, at man en fremsender et tilbud, og modparten så fremsender et accept, som ikke svarer overens med det anførte tilbud.
Det kan man da vel ikke. Jo, det kan man sagtens. Kan man godt lave om på det? Kan man godt lave om det på det? Det kan man tilbud? Godt, men det er ikke gyldigt. Fordi det, der reelt sker, hvis jeg fremstiller tilbud til dig, ja. Du resonerer og siger ja tak, men har propper nogle andre betingelser ind, end det, der oprindeligt var tilbudt, så binder det ikke længere vedkommende, nej. Der har afsendt tilbuddet, fordi du har lavet om. Så det betragtes som værende, at hvis vedkommende accepterer det, det har vedkommende mulighed for, at sige ja, jeg vil godt acceptere de ændringer, den aftale, du er ved at lave her, under forudsætning af et eller andet, så vil det stadigvæk være gældende. Men det betragtes som værende, hvis du ændrer i det, som et nyt tilbud og kræver en ny accept. Så man kan ikke ændre på det undervejs. Nej. Det siger jo næsten sig selv, at man ikke kan. Det siger jo næsten sig selv. Hvis man får et tilbud, kan man ikke sende et nyt tilbud. Kan man ikke sende noget andet tilbage? Det sker. Det er også, ja, selvfølgelig godt det. Det er også for, man prøver at måske at få hævet lidt mere til sig, end man oprindeligt havde fået tilbud, ikke? Det er ikke unormalt. Nej. Men nu har vi jo oftest, nu skal jeg jo lige passe på, at tiden ikke løber fra os. Vi har nemlig også et spørgsmål, nemlig. Okay. Ja, og spørgsmålet, det er fra en af vores medarbejdere, der hedder Ben. Og han har altså lige et spørgsmål angående vedrørende en arvesag med en bobestyrer og modpart. Når alle parter indgår et forlig med en fordeling af en arv, kan modparten så bryde aftalen? Svaret umiddelbart er meget enkelt. Nej, det kan vedkommende ikke. Men det, der kan være problemet, det er simpelthen, at det er vigtigt, at der kommer et referat for bobestyreren, der definerer, hvad denne aftale går ud på. Mm-hmm. Fordi ellers kan det være ord mod ord. Og kan vi prøve at definere det lidt ud en gang? Det kan du sige. Altså hvis den ene siger, så, jamen, vi er enige, og det kan være så to brødre, der skal arve. Mm-hmm. Vi er enige om, at vi deler arven her i to. 50% af dig og 50% på landet. Så er det altid godt, at bobestyreren siger, som så, for i dag er stadig på mit kontor klokken dertil, indgik disse parter en aftale om, at arven skal deles på følgende måde. Okay. Altså, det er også altid en god ting, hvis man laver en aftale på telefon, at efterfølgende fremsende det, der hedder en aftalebekræftelse over for vedkommende, man har lavet aftalen med. Og det kan sådan set lyde, for god ordens skyld bekræftet i dag stadig behagelig telefonsamtale, hvor i vi blev enige om. Ja, ja. Fordi så er der ikke længere tvivl om, hvad der er aftalt. Hvis det ikke er korrekt opfattet, og vedkommende, der modtager den her, er en anden opfattelse, så er det vedkommende, at vedkommende, der modtager den her, siger, ej, sådan skulle det her ikke forstås omgående. Du har altså en pligt til at reagere. Okay, det vil sige, hvis man nu siger, at man laver en aftale med en person over en telefon, ja. Og man laver som sagt en aftale, kan man så, hvad hedder det, som jeg siger, den her aftale, den er ikke gældende, medmindre du fremsender mig en aftale på skrift? Det kan du også. Og det vil sige, så... Så er der ikke nogen aftale. Så er der ikke nogen aftale? Nej. Og så er der ikke noget, der hedder påstand mod påstand? Nej, det er der ikke, fordi problemet er vedkommende, der siger, at du, medmindre du har gjort en eller anden form for handling, det kan godt være, at du siger som så, jamen hvis jeg skal påtage mig det her job, så skal jeg have et eller andet beløb forud for aftalens fyldestgørelse. Mm-hmm. Og hvis du så betaler det beløb, som modtager aftalen, ja, så er det jo egentlig en tydelig indikation på, at der ligger en aftale. Okay, ja. Det kan også være fysisk at sige, at du har aftalt en håndværk, siger, at jeg har en aftale med dig. Hvis du så vedkommende afleverer nøglen til bo, til at kunne komme ind, jamen, så er det jo en indikation af, at der ligger en aftale. Okay. Jeg har lige et spørgsmål fra en lytter af. Okay, ja. Ja. Der er, hvad det hedder, skriver meget prosaisk, hvad det er for en lorteregel, ikke også dig, der gør, at hvad det hedder, der ikke må være handicaphjælpere med på studentervognen. Ved du noget om det? At der ikke, eller det der... ved jeg. Det kan være, at den forsikring, som den pågældende vogn har, ikke dækker medhjælp. Det er jo lavet om fra 6-7 år siden, der blev der lavet en regel om, at der ikke måtte være andre på ladet af studenterkøretøjer andet end studenter. I år har de så valgt at sige, i år
der håndhæver vi den lov og siger, at der må ikke være diskjockey, der må ikke være forældre, der må ikke være handicaphjælper ombord på studenterkøretøjer. Det er fordi lovgiver, altså det vil sige regeringen, den daværende regering, har defineret sig for, at du skal overskride en af beskyttelsesreglerne, der er ved busdrift. Fordi ved busdrift, der har du hver person et sæde, og der står folk ikke op og hopper imellem hinanden. Så det kan være et sikkerhedsspørgsmål. Jeg ved det ikke. Det er bare, det kan være et sikkerhedsspørgsmål. Altså, jeg har ikke undersøgt det specifikt, kan jeg ikke svare specifikt. Det var, tak for det. Men det var et... men det var da godt. Det var da et præcist spørgsmål, ikke også? Fordi der har været en del debat frem og tilbage om det, og... Og senest læste jeg, at der var en anden i Aarhus, eller var et sted, Odense eller sådan et sted, der var røget et ungt menneske ud af en lastbil. Ikke? Og, så det var selvfølgelig ikke så heldigt at komme galt et sted, ikke? Også var på intensiv, og håber selvfølgelig, at... Det er noget møg, når sådan noget sker. Det er rigtig, rigtig ærgerligt. Ikke? Også, men ser, hvis det var handicaphjælperen, der røg ud over Det var så ikke, jeg tror så bare ikke, det var hverken handicap eller handicaphjælper, der var røget ud over. Eller der var heller ikke nogen, der var blevet glemt et sted. Det er jo et af problemerne, altså for eksempel pædagoger, de har en pligt til at sørge for, at alle de børn, de har med ud, har de også med hjem. Det er noget møg, at hvis lille Peter står i Roskilde og skal ud være i København, det er noget møg. Nu kan jeg sige til, at nu er han heldigvis blevet voksen, og det er mange, mange år siden, ikke, der arbejdede som pædagog med hjælp, og vi skulle skifte fra en bus til en anden bus. Og hvad det hedder, vi havde ikke ret mange børn med, og det skulle gå tjept, fordi vi var sådan lidt tidsnød, og vi skulle hurtigt springe fra en bus til en anden bus, og det gør vi så, at vi får sådan, kom nu, og videre ud af kæmpe tumult, og kommer ind i det næste bus, og så før vi kommer ind i det næste bus, så får vi først begynder at tælle, og så mangler vi en. Det var selvfølgelig ikke så godt. Men så stopper så, den buskørsel, indtil vi har fundet den. Så var det op til chaufføren og ham til at ringe til, for få en eller anden form for noget opringning i gang til den anden bus. Det viser sig så, at den her gut her, som vi så fik fat i, han var så faldet i søvn og havde slet ikke opdaget det hele, den der tumult, der var sket. Han sad og snorksov nede bag i bussen, ikke også? Og så, var der, så fik I fat i det mistede barn, ikke? Men det er jo fuldstændig rigtigt. Ja. Så er der lidt andre, som det, man kalder for inden for aftaleretten, kalder kvasilovgivningen. Det er egentlig sådan at sige, at aftaler gældende, selvom de ikke tydeligt er accepteret af den modparten. Og der svarede, ja, det er de. For eksempel, når du kører ind på et P-område og skal betale en P-afgift, så har du ikke først ringet til P-selskabet og sige, kære P-selskab, jeg synes, det er hammerende uretfærdigt, at I skal have den mængde penge for det her. Jeg kører ind og stiller min bil der alligevel, og så får du sådan en lille afgift på 850 kroner. Ikke? Altså, men det er fordi, du ved at køre ind i det pågældende område, har accepteret betingelserne for at benytte det pågældende område. Det står jo også højt og tydeligt som regel. Ja, og nogle gange, så er det ikke altid, det står så højt og tydeligt. Ja. Og det er de sager, der ender i retten. Ja, det er dem, der ender i retten, og hvor det er vores skilt, der er vokset til, eller hvad ved jeg. Ja, ja. Jakob, hvad tid er det, du skal ringe til? Hold nu kæft. Altså, er det så hårdt at svede? Altså, det er sgu da hårdt at opleve, endelig, at Jakob sveder. Du begynder lige at snakke til mig nu, hvor jeg ikke var klar. Jakob, hvad tid er det, du skal ringe? Det har vi kl. 14. Kl. 14? Ja. Der skal så vi har ikke så lang tid tilbage, egentlig, så vi måske skulle overveje at runde lidt af, og så få lidt musik, tænker jeg. Ja. Og lige kan køle, så du også kan overkøle dagen. Ja, jeg er ved at svede transe, når jeg står her, og ved at blive stegt fuldstændig op ad noget teknik. Velstegt? Ja, det må man også sige. Hvis du skal vide, at det er bedst sådan en oksekød, det er 57 grader varme. Det er fint. Skal vi sige pænt tak til dig, Mads? Ja, jeg håber, jeg har forklaret tingene rimelig enkelt. Ja, det synes jeg. Ja. Det synes jeg. Ja. Så tak, fordi du kom, og tak, fordi du gad at give dig tid til at komme her og tale med os. Ja. Tak for det. Altid. Ja, tak. Ja.